Nå, farfar. Hvad er den af? Det er jo helt vanvittigt, det her. Hvad sker der? Og det gav jo en sådan lidt en indsigt i, at gamle mennesker, som man altid tror er venlige, og som er blevet så erfarne med alderen, at de sådan nikker venligt af alt. At de måske også engang har haft en meget... altså en crazy fantasi. Det jeg meget gerne vil lave, det er et fokus på Storm P's forhold til at kommentere kunst, Storm P's forhold til det at kommentere eller at lave en ekspansiv form i sine tegninger, og Storm P's lyst til også, når det tog ham at være allermest dyster og inddrage døden. Da jeg var dreng, så når vi skulle ind til min farmor og farfar, de havde boet i sådan en stor gammel klunkelejlighed, som var fuldstændig uforandret fra ja, et sted i 1920'erne. Og så gik jeg på opdagelse i lejligheden, og så dybt ind i det der mørke. Blandt dunhammer i kinesiske vaser og et gammelt flygel og klunker overalt. Der stod så lige pludselig de her bøger, hvor jeg tænkte, jamen det er jo de tegninger, der er henvendt til mig. De der er henvendt til os til børn. Det der var bogen, som stod i min farfars reol, den jeg husker allerbedst. Og i den bog, der er forskellige eksempler på, hvordan at han hele tiden vekslede mellem sjov og alvor. Altså en ting er hans mange finurlige vittigheder og sådan nogle ting. Men for eksempel så kunne man også lige pludselig opleve sådan en tegning som denne her. Så står der 1938, i øjeblikket er det mig, der bestemmer. Det har åbenbart sneet rigtig meget den nytårsaften. Denne her tegning, det er et eksempel på, hvor når hans form helt overtager tegningen, den her streg, som jo simpelthen bare har fået lov at forplante sig og forplante sig og forplante sig og skyde rundt og skyde rundt, og alligevel så husker han hånden, alligevel husker han stokken. Det var som om, at de viste mig som barn, at min ældgamle farfar og han samtidig også engang havde kunnet grine af noget, som var fuldstændig vanvittigt og tosset, og alligevel også dybt. Han var jo en tegner, som når han satte blækpennen på papiret, så ynglede den for vildt. Og han var helt ligeglad med, om han var en dårlig tegner den ene dag, eller en fantastisk tegner den næste dag. Han tegnede og tegnede derudad. Altså, der var sådan set, altså, han har været utrolig large med, hvad han sendte ud. I de vildeste af hans tegninger, der overtager formen nærmest vittigheden. Han kan nogle gange lave nogle psykedeliske ryg ind i det store ingenmandsland. Han havde en stor evne til at give helt los. Og det er den dag i dag også utrolig inspirerende. Men det er helt klart, at der hele tiden er en tvivl hos ham. Og det er den tvivl, som hele tiden får ham til nysgerrigt og kommentere kunstbegrebet og kunstfænomenet i samtidskunsten. Altså. Og menigmands uforståen og uformåen over for de nyeste tendenser i kunsten bliver udstillet. Men alt i alt så er det kunstens gåde og dens grænseoverskridende myte, som han bliver ved med at vende tilbage og kommentere på det. Han har hele tiden den der en interesse for den store skyggeside af tilværelsen. Han udforsker rigtig, rigtig meget, også som ung.
hvad der er på den anden side af smilet og livets lethed. Og jeg tror nogle gange, at han blev så skræmt over, hvad der er alternativet til det levende liv, at han valgte at køre hovedkuls ind i livsglæden og bare simpelthen fræse igennem som en mejetærsker.